Ja, velkommen til 3/4 og 40 minutters optræden om informationsarbejdet og løst og fast om udsendelserne inden for det tredje testamente. Det er i dag den 16. Februar 2020 i Odense. Og jeg tager også lidt senere Peter Møller Ravn med, lige til at fortælle noget på slap lignende om det, han har lyst til at tale om, der handler om noget det samme. Det vil sige start om informationsarbejdet. Vi har jo Jan Schultz her et eller andet sted, hvor han er. Han er nok ude at hente kaffe. Men nu kan jeg fortælle dig, at det jeg vil fortælle er, der er mange måder at udstille på. Og den sidste opfindelse er den her. Der er noget nyt, ikke? Det går man altid i Apple og siger, at der er noget nyt, ikke? Nu siger jeg det til begyndelse, ikke til sidst. Der er noget nyt. I den her, det er ikke IKEA-posen, som Rolf foreslog. Den er endnu mindre. 2 kilo, og det her har vi 20 symboler. De vil fylde lige så meget som hele den væg derhen. Det er A3-format. Og den kan man sætte på biblioteksudstillinger. Bob brugte den. Vi konstruerede den af Maj-Brit og mig. Konstruerede den for flere år siden, da hun arbejdede i mit firma. Og der fandt vi den idé, fordi Bob Sauer havde det udfordring, at han skulle udstille på biblioteksudstillinger i Jylland. Og de ville jo ikke have de der store, kæmpe plancher til at hænge, og det var ikke altid, at de havde væg til det, og de måtte ikke slå søm i, og de måtte ikke hænge noget ned. Og så bryggede vi videre på en lidt, jeg tror, den er brugt på Herning Bibliotek, eller et eller andet jysk bibliotek, den her. Og den handler simpelthen om, vi har en lille en af med Ejner, hvor han skriver, hvorfor man laver udstillinger. Den har vi ikke fået lamineret, men ellers er det faktisk en udstilling med forskellige plancher i lange baner, og man kan bare sætte op med det her, vi kender en elefantsnot. Så man lige kan sætte en vas på væggen eller på en glas. Jeg tror, at udfordringen i en af bibliotekerne var, at de havde kun en glasvæg at sætte op på. Mm. Så bruger man bare lidt elefantsnot. Og der er så symbolforklaringer, og der er almindelige symboler, Martinus og alle mulige ting, hvor man viser om Martinus' liv og hvem han var. Vi skal regne med, at vi går ud og informerer til her på Danmark, som vi altid ved, ikke ved noget som helst om det her. Så vi skal starte med at fortælle det fra en ende af, at vi har masser af symboler, og det er faktisk lavet meget spændende, så man kan stå lidt og kigge på det, få lyst til at blive lidt inspireret over alt, hvad man nu kunne få lyst til at vide. Ikke? Og den her tænkte for Jan Schultz med hjem til Bornholm, så han kan lave lettere udstillinger. Den her vejer som sagt 2 kilo, og dem Hellebæt og mig slæbede over for flere år siden. Der var 2 kasser, der vejede per styk over 50 kilo. Du kunne næsten ikke slæbe det ud af bilen. Det var mere sammen med Jens Schultz. Og han er simpelthen, han bliver træt i ryggen af at være rundt på det. Det er mega tungt. Og det skal jo op ad trapper og ned ad trapper ind i elevatorer og sådan noget. Så vi havde sådan nogle transportkasser, jeg selv har produceret. De er mega dyre. De koster 5-6.000, 7.000 stykker. Jeg kunne lave en af tyk spånplader, og det vejede bare ikke. De vejede bare ikke 10 kilo, de vejede 50 kilo. Og så var de også billigere, men det taber kræfterne, ikke? Det er lidt for tungt. Så nu handler det om at være effektiv. Her står der for eksempel, jeg fik evne til at sanse ting, der er umuligt at kunne opleves blot og bare ved fysisk sansning. Og med evnen til at tale direkte med Gud. Det er alle sammen Martinus selv, der udtaler sig. Det kan man stå og spekulere lidt på. Og så er der det her, alkærlighedens videnskab, det tredje testamente, citater fra Martinus. Det er jo sådan en appetizer til folk, så de kan se, hvad er det for noget, ikke? Og så er der selvfølgelig det billede af giraffen selv, ikke? Han mister den selv der, for han står med bogen. Der er, hvem har brug for åndsvidenskaben? Det synes jeg er meget vigtigt. Det er en nuance i livets undervisning. Enhver må finde frem til det i livet, der er inspirerende. Det er også en vigtig ting. Og så, hvem var han? Hvem er Martinus? Martinus' kosmiske vision. Og så videre. Så da vi kørte den under det der vindue til evigheden i en udstilling, det tredje testamente, det kan blive opdateret senere til måske lidt bedre, men det er det, vi kører lige i øjeblikket. Og så ligger der nogle brosyrer selvfølgelig, man kan tage gratis brosyrer, og man kan lade sig informere. Men det er altså den, Jan Schultz, han skal arbejde videre med på Bornholm, og vi kan sagtens lave flere. Jeg har min folder, som jeg kan lægge det, ikke?
Ja, folderne. Ja. Han har lige fremkaldt den her folder. Ja, ja, ja. Jeg synes, og den er mesterlig, vil jeg sige. Den er rigtig god. Ja, ja. Det er M65 format, som det hedder, og så er det lukket 3 gange. Og der står også det samme. Hvem er Martinus? Hvad lavede han? Og hvad 50 bøger og 100 symboler, ikke? Det var han, og det så gik han ud i verden, og så har han bragt det 3. testamente. Det er fantastisk, at du har lavet sådan en der, og det er faktisk en foregangs for mange andre. Ja, ja. For den her, ja, det kan vi også bruge i Thy, vi kan bruge den i Odense, ja, vi kan bruge den i Brøndby, og alle mulige andre steder, hvor vi informerer, oplysninger, laver skole osv. Det er rigtig god, der ligger i den. Tak, tak. Den kan I jo tage, som sagt, lige derovre i Støvevis, ja, lad den tage det med. Det er jo op til Røgbrunden, hvor Markus og Anders skal lave informationsarbejde. Jo, præcis, det der er Aalborg udstillingen lige om lidt, ikke? Ja, ja. Ved siden af Ejners stand har Market jo en udstilling. Og hvad du skal spørge på? Hanne. Og I er de eneste to, Hanne og Market, der står der. Altså, meget gerne, hvor folk kunne gerne også med og tage over på sigt. Eller selvfølgelig. Endelig. Selvfølgelig. Men det kan jeg jo så sige om. Ja, ja, og I bor gratis hos Ejner, ikke? I bor gratis hos Ejner. Så det er jo det der, hvad vi hjælper hinanden. Så ikke vi skal bo på dyre hoteller. Vi bor hos hinanden, vi hjælper hinanden, og det vi gør det så billigt som muligt, ikke? Så det er til at overkomme. Så det er den. Den kan I gå og studere det, og så videre. Det er den eneste vigtige ting, jeg vil sige, som jeg synes er en nyskabelse. Den er allerede opfundet i 2012, så det er en gammel ting. Den er bare ligget på lager, og jeg tænkte, der ligger du lige dernede. Jeg har ikke glemt, at jeg lavede den. Og du, før du spurgte, har der ikke noget let? Jo. Det er bare det, og det er jo simpelthen sådan noget. Ligesom når jeg har sagsakter i firmaet, så har man lige sådan en ting til en sagsakter. Bum, der er 20 år på den anden. Så bruger vi bare det. Det er den anden, ikke? Så er det enkelt af det. Det er meget let at håndtere. Bare keep it simple. Hvad kan vi mere sige? Alt det, der er glædeligt, det er jo, at der er alle de her udstillinger rundt omkring, og det, at vi ikke fra Brøndby skal trække hele læsset længere. Vi laver kun den i Brøndbyhallen, som lige er overstået med stor succes, og mange af jer, der sidder her, det var ude på væsen og stod og hjalp og gjorde alle de der ting, hvor vi, som jeg tidligere nævnte, kom af med 500 cirka af den nye verdensimpuls. Det bliver går som varmt brød. Det er gratis. Og så 1000 bøger cirka. Det vil sige, at nogle af dem, der var store portioner, også vi gav ud til f.eks. Kosmoscenteret i København, på den øremærket, på den måde, at de skal give det videre til dem, der er særligt interesserede. Vi smider ikke bøgerne i krams, og vi smider ikke perler på svin. Vi giver dem til dem, som er særligt interesserede, og det vi oplevede i Brøndby ved at give bøgerne væk, det er jo den mega glæde. Og de står, hvad er det for noget? Og så er du inspireret, eller så får de en bog. Det gav simpelthen sådan en glædesbølge, at de bøger, at de fik lov til at få en bog. Og det er simpelthen, de fik inspiration for, det er faktisk, du gav os idéen til det, så det kan vi for eksempel gøre. Og vi havde ikke tænkt den tanke før, men Martinus, det går jo ud fra ordet, Martinus han siger jo det i rådsreferatet, bøgerne, hvor han sidder og snakker med de her forskellige rådsmedlemmer for mange år siden, og så bliver han spurgt, hvad Martinus koster alt det her. Og der er mange udtalelser, jeg ved, at de peger i mange forskellige retninger, og så var det med Martinus, men han har i hvert fald en sætning, og han siger en udtalelse, at bøgerne skal være så billige som muligt, helst gratis. Nej, det er ikke noget specifikt. Man kan læse det som bøger, men jeg vil også sige, at det kan også læse sammen. Ja, okay. Den kommentar tager jeg med fra Market. Det er Market, siger det på baggrunden. Bøgerne, han siger ikke bøgerne. Han siger ikke direkte. Han siger tingene. Tingene? Men hvad er så tingene? Det er, og det kommer ind i en sammenhæng, det er ikke kun af bøger. Nej, nemlig. Det kan også være også symbolerne, jo. Og så videre, så videre, videre. Det kan være undervisning. Det kan være kursusafgift, det kan være billetpriser til foredrag, det er mere sådan, jeg ser sammenhængen i det, han siger. Det er ikke bøger. Nej, så går jeg lige herhen og henter noget. Men det er godt, at vi lige har dialogen om det. Det som, jeg tager det bare på ordene, fordi jeg mener, det er meget bedre i gamle dage, det vil sige for 5 år siden, der kom vi for eksempel gennem en masse af de sådan brosyrer som dem her. Jeg tror ikke, det har nogen effekt. Ret meget. Vi bruger dem, de skal bruges, og de er meget gode, og de er lavet over dem her. De er rigtig gode, men de er især gode, når man har en udstilling, så man opfylder det der ønske fra Martinus om, at symboler ikke må være udstillet alene. Så der skal være, og derfor kan vi ved jo godt, at vi ikke kan sætte store plakater ved siden af, hvad det betyder. Det gider folk ikke stå og læse. Så de kan sætte, ligesom på, at de går på Luciana, så får de et kunstkatalog, og så kan de se billede nummer 1, 2 og 3,
Så gør vi også her, så har vi 18 symboler, så går vi lige rundt og kigger. Nå ja, det betyder det der. Og så kan du tage med hjem. Så det er sådan set der, de skal bruges. Og så skal de bruges, når vi skal... Jeg vil ikke sige, vi skal ikke afnazificere Tyskland, vi skal afkosmologisere sagen. Der havde man jo også et kæmpe problem nede i Tyskland, hvor man skulle fortælle dem, at vi tager en anden skrogrem på, eller hvad det var. Men man gjorde et eller andet. Der man skulle opføre sig på en ny måde lige pludselig, og det skulle hele administrationen jo gøre. Det var sådan her bum bum. Og det er det samme, der kommer til at ske her i sagen. Vi bliver jo nødt til at opdrage. Det var det, jeg talte med nogle af dem, der kun har kommet ude i Brøndby. De kender jo ikke den terminologi, der foregår andre steder i sagen. For man taler om noget helt andet. Altså, bøgerne, de siger godt, bøgerne er sammen, men de taler om noget helt andet. De er slet ikke opdraget til at sige det der, det der står heroppe, de her ord her. Det er med, det tredje testamente hedder det. Det er man slet ikke opdraget til de andre steder. Man er aflært det, bevidst eller ubevidst. Og det vil sige, at vi kommer ind i en periode nu, hvor vi skal til at, hvad skal vi sige, genopdrage, eller genoplyse, eller omtransformere. Jeg kan ikke lige finde på ordet, men der skal ske, der kommer til at ske et skift. No doubt. Hvordan det kommer til at ske, ved jeg ikke lige præcis. Men der er det de her ting, som i 2004, 5 og 6, Rolf Elving, mig og Søren Jensen og nogle stykker, der er mange på at hjælpe til at begynde med. Birgit Mørup og Christian Malmstrøm og alt muligt. Vi var en hel gruppe, der blev færre og færre. Og til sidst så udgav vi alt det. Jeg fandt alle pengene fra sponsorer. Alt har kørt på gaveprincippet. Alt kører på gaveprincippet. Det har kørt siden 2003 på gaveprincippet. Og det var der ikke nogen, der troede på, kunne lade sig gøre. Men Martinus troede på det, så tænkte vi også, det var også en god idé at tro på det. Han sagde, han troede ikke på det. Han vidste, det var sådan. Gaveprincippet, det virker, det fungerer. Og mærkeligt nok, så var det, man fik jo masser af argumenter. Ja, vi har en stor sponsor. Ja, men så kom der efter den, så kom der en anden, og en tredje, og en fjerde, og en femte, og en tiende, og en tyvende. Og der, med det to har lavet i Sverige, har vi lavet over 275 udstillinger. De fleste i Danmark, 225. Ikke? Vi er lidt foran svenskerne, ikke? Det er vi lidt glade for her. Ikke? Men det er jo lige meget. Det handler ikke om mængden, det handler om kvaliteten. Og Thor gør et stort arbejde i Sverige, et mega gigantisk arbejde på biblioteker, og han er meget bedre end os til det med at gå til pressen og få radiostationerne til at skrive om det, tale om det, og tv-stationen til at fortælle om det. Han er med at få det i aviserne. Det er helt vildt, hvad han har været. Og det er jo fordi de gamle marketingsfolk, hvor de har taget det op, op fra ikke, og valgt Thor, direktør for Mille i hele Skandinavien. Jeg er også marketingsmand. Opererer i 22 lande. Så selvfølgelig nogen, der er god til at åbne op og åbne døre. Det er jo klub. Hvad skal man ellers bruge? Vi kan ikke bruge en altså, det, vi bliver brugt til præcis det, jeg kan. Der er nogen, der kan noget helt andet. Og vi er bare som et tandhjul i de store lurer. Mange forskellige, store og små og alle mulige. Og bare der mangler et af dem, så går maskinen i stykker. Eller går i stå. Så enkelt er det. Så det som det sidste... Jo, jeg afbryder lige med et andet spørgsmål. Vi skal jo lige ud til her klokken 2, kører vi herfra i biler, håber jeg. Men ræk lige hånden op, dem der har biler. Altså, 1, 2, 3. Ja, der er vi kører ud til Odense Kongresscenter og tilbage igen. Der er kun 3 biler, kan jeg se. Der er 4. Det vil sige, hvor mange er vi herinde? Vi er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvor mange skal med? Ja, hvor mange skal jeg med? Jeg tror, jeg bliver hjemme. Du bliver hjemme. Jeg bliver også hjemme. Du bliver også hjemme. Du kender udstillingerne. Nej, men jeg er ret træt. Hvor mange bliver hjemme? Ræk lige hånden op. 3 bliver hjemme. Og så skal vi lige tælle, hvor mange er der hele lokalet. Søren Ingemann har jo også bilen. Hvem? Og han har lige kørt hjem. Han var træt. Nå, okay. Træt i hovedet. Jeg skulle hilse. Okay. Han var simpelthen så træt af alle de impulser, han havde fået i går. Men han skulle hilse jer mange gange. Okay. Nå, tak. Ja. Men han havde godt, og det skal jeg huske at sige. Nu skal jeg sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Minus 3, det er 13. Det vil sige, og vi var hvor mange biler var det? 4. Så er det nok kørelærer? 13 kan være 4 biler. Nej, det kan altså, være 5 biler, ikke? Ja, der er nok biler. Der er nok biler nok. Klokken 2 er planen, der går ud af døren. Jeg skal hente min bil. Det skal jeg også hente det her hele sted. 300 meter indgår. Så vi går kvart i, og vi andre, vi står klar klokken 2. Vi kommer herhen med bilerne. Kan vi gå ud af døren klokken 2, henter bilerne, og så holder vi her udenfor og kører derud, ikke? Til Odense Kongresscenter. På bagsiden, der kan vi holde. Kort tid. Hvis man er rigtig fræk, kører man op på fortoget. Det gjorde jeg. Men ellers så holder man bare lige der bag ved bussen på hjørnet. Jeg kan godt holde lidt.
Så klokken 2 går dem, der har biler ned og henter deres biler og holder udenfor. Og, men altså inden for sagen, der kommer jo også til at ske en masse ting. For eksempel det, jeg talte om med symbolerne, når vi taler om oplysningsarbejde. Det kan jo ikke nytte noget, vi har 4 forskellige, eller 10 forskellige former at vise symbolerne på. De kalder det, altså det er bagateller, men det er det med, at der hvor Gud ikke er i detaljen, der er djævlen, der sagde man i gamle dage. Nu tror vi ikke på djævlen, men der er unøjagtighed, lad os sige det sådan. Så derfor har vi fra 2003 været mega stresse med at skrive præcis det, Martinus skriver, præcis på den måde, han gør det. Og vi har været helt hys med det. Og vi hjælper jo selvfølgelig, vi deler jo ting ud i fremtiden, når det her bliver styret på plads, så alle har de samme symboler på, med de samme farver, men de hedder også det samme. Og alt muligt. Altså det bliver jo, alt sådan noget bliver standardiseret. For eksempel den her, du har på, når du holder. Første gang, jeg kan huske, jeg skulle lave en udstilling i 2003 i Brøndbyhallen. Så skulle jeg skrive det tredje testamente. Jeg havde lidt svært ved det, ikke? Og så stod det her. Det var første gang, men det betyder jo, at det gør man jo. Det hedder jo tredje testamente, der skriver man sit for- og efternavn dernede. Det er sådan en lille detalje. Altså hvis man satte nogle andre til gang, så ville de sikkert skrive noget andet ovenover. Men har så også skrevet det tredje testamente. Jeg vil ikke sige, hvad man ellers kunne finde på at skrive, men det er det, vi skriver os også. Og det er det, vi gerne vil have, at andre bliver inspireret af det, vi gør i virkeligheden. Og så tænker jeg, at hvad er det mere, før jeg stopper og Peter kommer på banen med noget? Skal jeg lige tænke og se. Men generelt går udstillingen jo super. Market og Hanne trækker mega læse i Jylland, Aalborg, Aarhus, Silkeborg har jeg hørt. Og det kan godt være, der er andre. Og nogle gange dukker der jo lige pludselig noget op, som virker, altså, hvor I siger, hvad med den? By, Viborg, Randers eller whatever. Og I gør et mega gigantisk godt arbejde der. Bo Bøjelsen, som ikke, han er på skiferie i Norge, derfor han her ikke. Ja. Bo Bøjelsen laver Horsens, ikke? Ja. Og han har Horsens, der er hans studie. Vejle. Horsens og Vejle. Brande. Og der er... Brande. Der er Brande, laver han også efter Jakob overdraget til ham. Og han har studiegruppe, jeg mener han er oppe på ret mange, 12 eller sådan noget, jeg talte med ham sidste uge. Og så er der det der permanente udstilling på Gilder Slot ved Sønderborg med Torben Christensen og hans kone Camilla. Der er hendes gamle healerklinik, eller hvor det var, alternativ butik, har hun lukket, og så har hun en udstilling, der er cirka en 2/3 af det her rum. Og der har vi hængt op, det med de der rigtig tunge rammer, der vejer virkelig. Altså det store, det forkromede udstyr har vi hængt op der, som også jeg synes har haft på Bornholm. Ikke? Så det kører faktisk i Jylland lige fra Sønderborg og op til Aalborg. Det kører bare udstillinger over det hele med jer, der trækker det der. Ikke? I må sige, hvis jeg glemmer det, så er det Jens Schultz på Bornholm, der er mega aktiv med alt det her. Og efterårskurser, så hvis vi kan lave det, efterårskurser, vinterkurser og ty, det er Per og Monika. Ja, ja. Der laver ty til påsken, det er foråret, ikke? Så vi kører faktisk 4 gange om året rundt omkring i landet, og så sommerkurset her i Odense selvfølgelig. Så det er sommer, vinter, forår og efterår, der kører 4 gange, så er det større ting, plus alt det vi har, de aktiviteter du har med studiegruppen, og så vi har sådan set sat sådan et kredsløb i gang med, det kører hele tiden stille og roligt. Og det, vi har jo hele tiden forsynet dem fra Brøndby med alle mulige ting. I kan få alt fra mig, eller fra os derude, hvor vi kan levere symboler eller udstillinger, store, små, mellemstore. Vi kan levere alt fra sådan en 2 kilo til noget, der er fylder det samme som en lille lastbil. Altså de store ting her er store testetrailer, lad os sige det, som vi også kører rundt med. Ikke? Det er jo, vi er jo leveringsdygtige i alt, hvad der findes af den slags. Også hvis det kommer til, at man vil lytte til Martinus bøger og så videre, eller foredrag på USB-stik, det er meget klogt at høre til Martinus' egne USB-stik. Det anbefaler vi meget at høre mesteren selv, i stedet for disciplernes disciple. Det er meget bedre at høre mesteren selv. Hvis man havde båndoptaget bjergprædiken, så er jeg sikker på, at nogen ville tage millioner for at få lov til at høre den. Men jeg er sikker på, at Jesus ikke tog 3. Der var ingen af 3 der til bjergprædikene søndag, den søndag i påsken, han holdt. Det var sikkert ikke nødvendigt. Så de gode taler bliver altså rent ikke taget pris for. Og Martinus ville jo heller ikke have gjort. Han siger selvfølgelig, dogmet at Martinus tog selv penge for det. Men det var en anden situation dengang. Og jeg er helt sikker på, at han ville klappe i sine små hænder, hvis han ser, at vi kører gaveprincip. Fordi han skriver det jo meget tydeligt i bogen om gavekultur. Det er sagt meget tydeligt, at der er masser af gode citater på det, vi har skrevet. Og beviset er jo, at vi har levet på det siden 2003. Det er 17 år, det har fungeret. Udstillingerne. Og den der
lille dans, vi har inde i retsvæsenet, har også kørt på det. Og der er mange ting, der kører på det. Det kører simpelthen på det. Og bøgerne, og skolen, og altså, jeg kan ikke nævne en eneste ting, der ikke kører på gavepartiet. Alt kører på gavepartiet, uden undtagelse. Det er jo fantastisk. Og så synes jeg, at du skal prøve at sige noget, Peter. Ja, tak. Men du skal bare sige, hvad du har på hjertet. Ja. Så støtter jeg stille og skubber jeg mig lidt til siden her, når du står her, så vi kan se. Nu er det jo, der har været nogle dejlige, fine oplæg og dejlig inspiration her, så det her er bare ligesom opstået. Jeg er ikke rigtig forberedt noget. Jeg har ikke noget, jeg kan pege på. Men jeg kan stille mig her ved bordet. Men Som I har lagt mærke til, så har vi jo et formfuldt sprog, som vi kan anvende til at kommunikere med. Og vi kan formulere og forklare og redegøre for mange af de her principper via sproget. Så jeg vil lige tage en anden version end mange af de fine ting, der allerede er lagt op. Hvis det ellers findes her. 15. kapitel i artiklen Vejen til indvielse. Egentlig så synes jeg, at i mit liv, den her lille fine småbog, den indeholder omkring mine kosmiske analyser. Hvad, hvordan er lavet, og hvad er det her egentlig for noget? Så er der artiklen Gavekultur. Hvilke væremåder indebærer det? Og hvordan modnes en gavekultur med de sæsoner, vi nu har som barndom og ungdom og op for? Og man kan naturligvis ikke træde ind i en 100% velfungerende. Og så er der indsat nogle små krykstokker, som vi kan anvende. Og så vejen til indvielse, som, ja, det siger sig selv. Der er en vej, der er en modningsproces, en evolution. Og kom tilbage. 15. kapitel i vejen til indvielse. Den sande rigdom kan hverken købes eller sælges. Skabeevne er således den absolut eneste form for sand rigdom. Den kan ikke tilegnes ved plyndring eller forarmelse af andre væsener. Man kan heller ikke få den foræret, ligesom man heller ikke kan give den bort til nogen som helst anden. Den kan ikke købes, og den kan ikke sælges. Den har intet med penge at gøre. Den er det eneste, der kan være absolut privat eje. Den er også det absolut eneste, som kan være medfødt, og det eneste, man kan tage med sig igen ud af det fysiske liv og ind gennem den åndelige verdens sfære og tilbage igen til et nyt fysisk liv. Kun den er virkelig, urokkeligt og absolut rig og repræsenterer en virkelig overklasse, der har en udviklet og fuldkommen skabe eller manifestationsevne. Nu vil jeg prøve sådan en her. Hvis vi kigger på den skabeevne, som verdensløseren kom ned med. Og her skal vi også lige, jeg har lyst til at tale om det her, hvad vi har oplevet. Og der er ikke nogen tilfælde i den her oplevelse. Se, den her verdensgenløsen, den er ikke forekommet ved, at et højt udviklet væsen kom ind i verden med kæmpe bankkonto og en USB-stik med samtlige værker fra alle sprog, og så bare sagt, I skal bare printe det her ud, og så skal I følge højskolerne, for dem har I haft det nogle 100 år. Det er ikke sådan, det foregået. Det kom ned, man måtte have den her skabeevne ned i en menneskekrop. Og en ting, vi skal huske på, det er, at det her kosmisk bevidste væsen, der viser sig gennem jordmenneske Martinus, måtte låne en jordmenneskekrop. Det er ikke det fysiske legeme til det kosmisk bevidste væsen, vi ser, og det fysiske, og det kosmiske bevidste væsen bærer egentlig heller ikke rigtigt navnet Martinus, men det er ikke så vigtigt, fordi så længe vi refererer til det, og vi snakker sammen, så er det jo færre. Men ikke desto mindre, den her kosmisk bevidste evne, skabeevne, som heller ikke kunne være til stede fuldstændig, for det kunne nervesystemet ikke bære og resten af kroppen, og alle de mennesker, der gik omkring, ville simpelthen bare blive blæst om kul, fordi sådan var det vist nogle gange ved de første foredrag, hvor den gode person ligesom skulle lære at skrue lidt ned og op og ned, hvad kan vi holde til? Om ikke andet, den kosmisk bevidste skabe, den er fri af det fysiske materie, den er fri af den fysiske spændetrøje, og rangerer jo heroppe i det her felt, og det er bare af høj kvalitet. Og som det blev nævnt tidligere, så kan man nok betragte det som en kvalitet, der er så høj, at vi slet ikke kan fatte det.
så kan man vælge den, så kan vi selv i en tilgang og vekselvirkning med det her objekt vælge den der, med, som det blev præsenteret, jeg følger det her, men ikke ud fra, at man har en kaptajn eller en ypperste præst, men egentlig fordi, det er nok egentlig meget godt for min egen udviklingsvej at lytte lidt til, hvad den her skabeevne har præsenteret mig for, og så siger jeg, det er nok mig, jeg må nok hellere lige, og så følger jeg, og så ser jeg, hvad der sker, og så mærker jeg derhen. I foredrag kan man høre, blive fortalt, at det er ikke menneskene, der skal styre og bestemme, men de skal naturligvis være med til at udvikle det. Og det er jo det, vi er. Vi er som homo sapiens, vi har ben, og vi har hænder, og vi kan snakke og se, hvad alt muligt. Det har bøgerne ikke rigtigt. Ikke desto mindre, som det bliver nævnt med det store værk, det tredje testamente og alle instruktioner og alt muligt, så er det underliggende, det kommer fra den her skabeevne, som er meget, meget høj. Og det er den skabeevne, der adskiller sig fra vores udviklingstrin, hvor intuitionsenergien er aktiv, hvorimod vi lever nede, hvor intuitionsenergien stadigvæk er latent. Så vores opgave her som jordmenneske, det er ikke vores opgave i det her store samarbejdsfællesskab at spekulere i den der kvalitetssikring af de her højere åndelige evner. Det er der andre afdelinger, der tager sig af, og de er immaterielle. Og det er også det, sagen har. Sagen har en immateriel driftledelse, som så har præsenteret sig ud i nogle funktioner eller organstrukturer, som i bund og grund ikke har nogen, hvad hedder sådan noget, at de skal udføre den opgave, de ligesom melder sig til, som det også er blevet præsenteret tidligere. Hvis vi har vores hjerte, dem der har blevet inkarneret som vores hjerte, pludselig siger, nu vil jeg skulle være venstre fod, ikke? Så går det rimelig skidt, fordi så kan samarbejdet ikke hænge sammen. Det samme, når hjertet pumper blod ud, så dur det ikke, at hjertet tager ejendomsret over blodet. Så siger, det er sgu mit, du. Fordi blodet, det strømmer jo igennem mig, så må det være mit. Hjertet har en hensigt med sin livsytring, at jamen, det er min funktion, og så vil jeg gerne med til glæde og gavn for alle andre pumpe det ud i den organisme, der sådan er til stede. Når nu jeg siger det her, så er det med hensyn til den her skabeevne, det vil sige, at vi befinder os heroppe. Den har sådan en form for kombination af mentaliteter. Langt de fleste af de her kombinationer af mentaliteter, dem kan de fem fysiske sanser ikke sanse. Og hvorfor er det vigtigt? Ja, for ellers havde verdensskandløsningen selvfølgelig bare sendt en e-mail med alle de her værker og sagt, lav en højskole, så kører det. Det er en enorm energiudskrivning at lade et kosmisk bevidst væsen presse ned i sådan en krop, og så gå kamufleret og bruge en masse energi på at holde ting tilbage. For da symbolerne kom, symbolerne var det første, der kom ind som manifestationsredskab. Og så kan jeg nogle gange, så laver vi lidt sjov op i Norge med, at man kan lige forestille sig den der samtale med Martinus. Ja, så er jeg færdig med symbolerne. Ja, kan du komme og hente mig? Ja, nej, du bliver sgu nødt til lige at blive hængende et øjeblik. Hvordan synes du, de går? De falder ikke en bjælde. Du bliver nok nødt til lige at skrive lidt forklaringer. Nå, kan du så hente mig næste weekend? Ja, ja. Og så bliver det jo et ret langt forløb. Dertil også sagt, at som vi skal forstå med det her med det fysiske manifestationsredskab, der er den her kvalitetssikring. Og det er meget, meget vigtigt. Det er faktisk det hele pointen med, at sådan et væsen inkarnerer. I at klodevæsenet har skabt inkarnationsmiljø, så vi kan få den her skabeevne ned. Fordi det væsentligste i den nye verdensimpuls og den nye verdenskultur, det er fællesskabsdannelse. Det er ikke en eller anden enkelt impuls med en stor rigmand, der sådan og sådan har sat noget i gang. Vi kommer ned, og så lige stille, så trækker vi til. Nogle har en fysisk krop, der kan lave rigtig mange arbejdstimer, men deres finansielle side er måske lidt i vinter. Andre kan ikke så meget, men har en finansiel side, som, hvor der er overskud, som kan give. Andre har en bil, og nogle har kamera, og nogle kan tale, og nogle er gode til at lytte, og nogle kan lave mad. Og så lige så stille, så finder folk ind i deres forskellige jobfunktioner. Og så må vi ligesom prøve at udarbejde den her såkaldte jobfunktion, vi finder. Det, vi her i dyreriget er rigtig gode til, det er, at vi jo
vi jo kommer til at optage pladser, hvor vi måske egentlig ikke rigtig hører hjemme. Og det er nok det første træning, det har jeg i hvert fald selv lært rigtig meget af i min tid. Og nu vi siger det op på Martinus Center Klint, fordi jeg har haft en dejlig gennemstråling af, kontrasten til sagen i min tid deroppe. Så det med, at man der er en græsslåmaskine, og så sætter man sig halvt på græsslåmaskinen, og så sker der ikke mere. Og så kommer andre og siger, hvad laver du? Vi har, du skal slå græs, og vi er sådan, og ej, jeg skal sidde her, og jeg gør noget. Men kan du ikke i det mindste bare sætte dig et andet sted hen, så at vi kan få den her funktion udlevet, sådan at græsslåmaskinen, den kan leve sin livsytring. Det er jo det, græsslåmaskinen skal have. Og så kommer, du må ikke være Martino, så jeg må ikke være kritisk. Ikke må være kritisk. Det er da, det ser ud som om det er dig, der er kritisk over for græsslåmaskinen, for du har lige saboteret deres liv. Og det er det, vi skal prøve at være lidt forsigtig med. Et andet billede, jeg hørte i Norge, det er jo det der med at hælde diesel på en benzinmotor. Man kommer, nu skal jeg starte med bidrager. Og så hælder vi noget ned på en motor, fordi man oprigtigt har et ønske om, at jeg vil gerne bidrage med noget næring. Og så står der nogle lidt mere erfarne, som jo... Fordi hvad sker der, hvis man hælder fejl næring på en organisme? Jamen, så dræber man jo faktisk dens livsydelse. Og det er ret væsentligt. Det samme er med sådan noget her, som er den her verdensgeløs, den her fællesskabsdannelse. Vi bruger ordet almennyttig. Det begreb har eksisteret i lang tid, det er også blevet i tiden i starten nogle af de første nedskrivende vedtægter. Det blev kaldt som en almennyttig, og så brugte man dengang ordet selvejende institution, og det er nogle af de der termer, vi har på vores nuværende tidsånd. Sidenhen har man lavet noget med en fond og sådan noget. I dag er den organstruktur, som man kan sige, at der blev født via instituttet og oprettelsen af Martinussen og Klint, den har en selvopfattelse af at være en selv, eller at være en erhvervsdrivende fond. Almennyttigt bruger man ikke så meget i dag. I dag der siger man ikke erhvervsdrivende. Så det der blev født som fællesskabsdannelse igennem det her tankefrø og den her iværksætter, der meget tålmodigt og tankestabilt vejledte os ind og lod de her tanker læmeliggøre, så de blev mere og mere fysiske, mere og mere ind på det fysiske plan, er i dag med et ord et ikke-erhvervsdrivende samarbejde, hvorimod instituttet har en selvopfattelse af at være et erhvervsdrivende samarbejde. Allerede der ser man en adskillelse. I vores land er det her ikke til debat. Vi har oprettet skelnearbejde, og det har vi gjort ved at oprette det, der hedder Civilstyrelsen, som er for almennyttige, ikke erhvervsdrivende samarbejder. Og så har vi noget, der hedder Erhvervsstyrelsen, som tager sig af erhvervsdrivende samarbejder og forretning og handel og alt muligt. Og det er to forskellige bygninger, og de er vildt adskilt. Det er ikke sådan, at en medarbejder sidder med en ikke erhvervsdrivende om formiddagen, og så er en erhvervsdrivende om eftermiddagen, de er på samme kurser. Det er adskilt. Og det har vi gjort, fordi vi i landet her har opregnet den her skelneevne og kan identificere ødelæggende og dræbende tankearter, specielt inden for psykisk arbejdsmiljø, at meget erhvervsdrivende tankevirksomhed egentlig ikke bare er generende, men er decideret giftigt, når man kommer over i ikke erhvervsdrivende samarbejder. Fordi erhverv sig, altså jeg tager til mig selv. Det er derovre tageevnen hører til. Hvorimod giveevnen er placeret mere over i de ikke-erhvervsdrivende, når vi skal bruge ord fra nuværende tidsrum. Og det skal jo oprettes på den måde, fordi der var jo matrikelnummer, ejendomsskaber og skat og regnskaber, og så var det der. Som fysiske manifestationsredskaber, så kom der så ned i det, vi kalder værket, som er så nydeligt blevet præsenteret, og også virkelig nydeligt præsenteret mange anvendelige citater, som vi kan tage med ud, når vi møder vores medmennesker ude i samfundet, hvor der jo er lidt gnidninger her i vores samfund. Men den grundlæggende ting i at følge den opskrift, som er blevet beskrevet. Opskriften er ganske enkel, og det er ikke svært dansk grammatik at læse, hvordan og hvorledes, som det også er blevet præsenteret. Men det grundlæggende er den her forståelse af, at jeg har en opskrift heroppefra.
Det er 1000 Michelin-stjerner, hvis det kan gøre det. Og vi står her med det. Og det er den der vekselvirkning med den der opskrift, man siger, ej, altså ham den gamle mand, det er måske noget, han ikke lige har fattet. Fordi jeg har jo sådan set gået på handelsskolen. På et tidspunkt har jeg lige været på en erhvervsledekursus. Og jeg har lige hørt om branding og hyping og profitoptimerende foranstaltning og all-inclusive-ordningen fra turismeindustrien. Hele ideen. Og så... For den kosmiske bevidsthed, vores iværksætter og driftleder, havde et overblik helt uden for fatteevne. Og der kan man måske tale om kosmiske sommermentaliteter, der jo så stod ikke bare 40 timer i hvilken kursus, men i hvert fald 40 år som personalechef og driftschef og bla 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 på instituttet og på Martinus Center Klint. Og der er den, som bliver givet videre i form af et gavebrev. Altså, sagen bliver givet til menneskeheden, den bliver ikke solgt til højstbydende. Den bliver givet til menneskeheden. Og så er der så efterladt nogle instrukser for, at vi kan holde den her fyrtårn så funklende og være inspirerende, så det trækker os frem, så vi kan have en vekselvirkning med den bevidsthedsstruktur, der ligger bag den skabelse, vi møder. Men langsomt, som den her almen nyttige, ligesom vi er, så havner vi jo hernede, og et eller andet sted, så kan man måske sige, at den organstruktur, der betegner sig selv som Martinus Institut, egentlig ligger under Danmarks moralske bundniveau, som vi har formuleret i arbejdsmiljøloven, markedsføringsloven, forvaltningsloven, fondsloven. Der er man, hvis man tager erhvervsdrivende tankearter og ligesom ser på dem med ikke erhvervsdrivende øjne, så er en lang række af overtrædelser af de aftaler, vi har i allerede har lavet her i vores samfund. Og det er ikke et debatoplæg. Det er ligesom, vi har aftalt, at vi kører i højre side i trafikken, ligesom vi gør på kørelæreren. Det er ikke et debatoplæg hver morgen. Og nå, altså min egen sandhed, så jeg kører i venstre side. Men så må du finde et andet sted at leve. Altså, vi har sagt ja til de her ting. Men selvfølgelig nok, når man en egen selvopfattelse, den er så velbeskrevet af at være erhvervsdrivende. Og som man kunne se fra instituttet og hjemmeside, som blev præsenteret i går, altså de er jo ikke engang skjult længere. Det er jo egentlig meget åbenløst. Der er en selvopfattelse af at være en vis væsenstype. Men det væsenstype, det vi snakker om her, blev altså født, det kom ind på det fysiske plan, færdigt, det er færdigt, som det er. Altså væsenstypen er præsenteret. Den er ikke legemliggjort fuldstændigt, for det er jo det hele livsvejen på det fysiske plan er drejer sig om. Det er legemliggørelsen, men jeg er en idé. Altså idéen er på plads i klodevæsenets åndelige system, og så kan vi være med til at legemliggøre det. Det er ikke et debatterlæg. Men der er så til siden, at der kommer nogle mentaliteter, som jo er kommet ind over, som har sagt, jamen, ja, nogle gange, jeg hørte en gang en bruge billedet, fordi den gode verden, som kan løse, har jo en gang sagt, at de her let udviklede aber, som jo lidt er her, at en gruppe let udviklede aber påtager sig ansvar for at pleje en fisk, og så hen ad vejen, så bliver det der med vand og noget, det bliver sgu lidt kedeligt, og så til sidst, så tager de jo fisken med op i træerne. Men hvad sker der så med fisken? Og hvilken skæbnedannelse giver det af? Fordi det vil jo resultere i drab. Og den her erhvervsdrivende mentalitet, uden at vi skal personligt gøre noget, den har jo invaderet bygningerne og de fysiske manifestationsredskaber, som vi kender som bygninger og bøger og produktion og distribution og alt muligt andre. Og lige nu fremtoder, som jeg er et erhvervsdrivende væsen, kommer bla bla bla. Men det er i henhold til den oprindelige eller ordinære skabelsesplan og skabe evne for så vidt falsk tale. Det er falsk markedsføring. Og det kan man så sige, at det der, nu rejser jeg mig op her for at tale, fordi det der lige sker nu i vores land, det er, at man kan se, at da den her organstruktur ligesom kom lidt på afspurgt, og det skal den, det er helt fint, det skal vi snakke om. Men man kan se, at Danmark har jo så inspireret andre. Vi har så sideløbende fået opbygget en anden organstruktur, og det er det, vi sidder i her, som jo så blev opbygget som fonden i 3. testamente og i skoler og andre mennesker, som jo så ønsker, at vi hører ordet holde det rent. Og det er også det, at holde sig rent til den rene
kosmisk bevidste skabeevne, og bare følge opskriften. Og så mærke, at der er faktisk et samarbejde med, i gang med en masse andre, som egentlig har ret godt styr på det her. Og det vi skal tænke på, vores primære er at gøre det fysisk, altså legemliggøre, producere, distribuere, stille til rådighed, eller gøre tilgængeligt. Og så er der forskellige måder, hvordan, når vi så udvikler os, hvordan det gøres tilgængeligt. Det er jo så godkendt og tilladt her i starten, at der er altså en handelsform med kostpris, og vi lige stille, vi skal have lidt, fordi vi skal også lære, at når det her skal løbe rundt, skal der også nogle penge i kassen. Men vi kan ikke tage et fast kontingent, men man kan have en handelsform, der giver folk mulighed for selv at levere materialerne. Og det er rigtig fint, og det er nok det også det mest relevante mange steder. Men nogle gange, så sker der jo det, ligesom vi selv kan til jul, så er vi i stand til at give det som gave. Og det er der jo ikke nogen mange af os, der går til jul, giver en gave, og så siger, ja, det er godt nok kun tankematerien, der er en gave, du må selv betale for stoffen til det. Men altså, men på udviklingsfasen, det der sker lige nu, det er, at fonden det tredje testamente, eller det her samarbejde, vi alle sammen sidder i, er lidt en forhøjet energiindstrømning, og har dermed lige nu mulighed for, at de bøger, som allerede er produceret, at de sådan set kan gives ud i samfundet som gave i et øjeblik. Det kan være anderledes næste år. Men altså, og grunden til det er, at de bøger, som følger opskriften, og hvad man siger, ja tak, jeg vil gerne samarbejde med den her kosmisk bevidste immaterielle driftledelse, og alle afdelingerne under og ind imellem. Fair nok, fortæl mig og vejled mig. Ske ikke min, men din vilje forvaltningsloven. At det betyder, at de her fysiske lægemer, de fysiske manifestationsredskaber, de egentlig har en meget høj bevidsthedsstruktur, eller som vi hørte i vores stråleglorie. Altså vi stråler som åndelige væsener. Og lige nu er det til gavn for os alle, hvis de kommer ud i så mange hjem som muligt. Fordi, også selvom folk ikke læser hjem, fordi de stråler. Vi befrugter hinanden som stråleform i væsenet. Ligesom sprinklerne. Altså, vi har ikke to store vandslanger. Vi kommer 1000 sprinkler rundt i en stor bygning. På samme måde er det lige nu en plan om at få mange af de her ud på så mange hjem som muligt. Og der er betalt for det hele. Er det korrekt? Materialet er leveret. Og når livet giver os energi for noget, så skal vi følge den indstrømning. Og så ligesom sige, jeg giver slip på det. En kirtel i hjernen producerer sekret, den pumper du bare ud. Den skal ikke holde fast i det, og sige, det er sgu mit. Det skal ud. Og det er lige nu, det er bare lige nu. Så det er en stor hjælp. Og grunden til det er, at bøgerne, når de er produceret efter opskriften, og i den ånd, at man ønsker at agere fysisk manifestationsredskab i samarbejde med den kosmiske bevidsthed, ud fra hvad man nu har evner til, så vil man kunne deltage i, at de her høje stråleglorier kommer rundt, og egentlig er til gavn og glæde for vores medmennesker rundt omkring. Men også, at der bliver dannet et eller andet større netværk ud i vores land, fordi den anden organismestruktur jo desværre ikke bare er lidt falsk, men det er jo desværre giftigt noget af det, der bliver strålet ud. Og det ved vores medborgere ikke, men de bliver jo for så vidt påvirket af det alligevel. Men sådan er det lige nu. Så jeg kan forstå på de sidste messer, at de bøger, der er jo lige nu er i spil, at de er så, dem har livet sørget for. Så her er vi i en situation, hvor vi kan gå til det skridt, hvor det er en gave. Nu giver vi simpelthen som en gave. Der var ikke sagt, at vi skal fortsætte sådan, men altså lige nu er det sådan, at det er lidt en forhøjet energiindstrømning. Fordi det blev givet som en gave til os via og endda udpenslet i et gavebrev. Men og det er jo så mere den fuldkommende tilstand af en gave, at vi formår at gøre det. Det er ikke alle steder, man kan gøre det. Man skal heller ikke nødvendigvis starte på det. For det kommer lige an på, hvor mange specielt i den her tid, økonomiske midler, der er til rådighed. Men der er i hvert fald lige nu en plan om og en hensigt om at få det, der allerede er til stede, få det spredt, sådan at det står, i stedet for at det står ophobet et sted, så lad det blive stå flere steder. Hvorvidt de enkelte borgere kigger, jamen, det er slet ikke vores bord. Det er deres udviklingsvej, og dem, der nu er til stede i det pågældende samfund eller hus.
Det har noget at gøre med, at når man kigger ned i spiralkredsløbene, kan vi godt forstå, at den åndsvidenskabelige skabelsesberetning starter jo nedefra og op. Altså, vi kigger ned fra tankerne til, og så på et tidspunkt, så kommer den pædagogiske forklaring til modellen og siger kraft, materie, det der, hvor vi kalder det fysisk. Og så bliver det atomer, molekyler og andet. Og kvaliteten af de her væsener, der er både diskarnerede væsener i vores tankematerie, men også de inkarnerede væsener, når det bliver fysisk, den skal gerne ligge ret højt op. Og det kan det jordmenneskelige tankeklima har ikke udviklingstrin til at lave de her spiralkredsløb nedunder af så høj udviklingsgrad. Det er derfor, det er så vigtigt, at vi indstiller os på at have samarbejde med den her kosmiske bevidsthed, eller sagen, som vi jo kender. Og mange af jer er også nået til, at I faktisk kan sanse det. Altså tag et eller andet op, simpelthen mærke, at der er et eller andet her, der mangler. Der mangler simpelthen et eller andet. Du kan ikke se forskellen på bogstaverne eller siderne. Der kan være mange fine farver. Og for eksempel vores allesammens kosmos, som jo for kort tid siden er sådan for alvor blevet kommercialiseret. Fordi meget bekendt skal man jo nu betale for at bare læse det online. Det er jo lidt sjovt. Det er jo et åbenlyst sted at stille til rådighed. Og det har man jo også gjort selvfølgelig før. Men det bliver også sådan kommercialiseret ting med farver og striber og salgsteknikker og du er ikke rigtig værdig til at læse det her, var. Hvis du lige punger ud, så jeg kan få penge til at betale min egen husleje, så går det. Og den ånd er jo selvfølgelig hernede. Altså de mentaliteter, de ligger hernede omkring. Her i den her organismestruktur er det selvfølgelig mit ønske, og det er også det, jeg oplever, fordi derfor jeg er. At vi jo, der er jo de her ønsker. Man kunne høre tidligere, vi har Martinus Webcenter, og vi har selvfølgelig også de hjemmesider, der udspringer livets skole og stadig testamente, hvor der jo ligger den der, som beskrevet, ske ikke min med din vilje, jeg følger. Det kan godt være, at jeg står hernede og ikke rigtig kan forstå, hvordan hele verden lige hænger sammen. Og nogle gange, så kan det også godt være, at det peger lidt imod sig, at være lært på gymnasiet eller her i skolen eller noget. Men fair nok, det er nok mig, der lige skal klappe i. Og så går vi vejen alligevel, fordi senere kan det være, at jeg kan forstå de her ting. Og så man ligesom overgiver sig, eller skælder de mener, eller bare forvalter. Med hensyn til den her disput, der lidt er ude i samfundet, der har vi også noget, der hedder forvaltningsloven. Og sådan helt gængs, når noget, et samarbejde på et matrikelnummer, græsplæne, bygning, når det har været en fodboldklub i 50 år, så er det fordi, det skal være fodbold. Det er ikke noget, vi er til debat. Så når noget, for eksempel Martinus og Klint og Instituttet, har været almindeligt nyttigt samarbejdsfællesskab i 50 år, så er det egentlig fordi, det er tiltænkt, at det skal fortsætte som det. Og specielt, når det også er blevet beskrevet. Men alligevel så har livet jo givet tilladelse til det her skifte ind i de erhvervsdrivende selviske tankearme. Og det er selvfølgelig også et formål, fordi at vores allesammens fællesskab skal jo igennem en form for, lad os sige, mørkets kulmination. Det man helt tydeligt kan se, det er det her fra gavebegrebet ophavsret, hvor det er delt op i også ejendomsret. Og det er almindelige procedurer i vores land, for eksempel efterfølgende til Piet Hein og Halvdan Rasmussen, de har ejendomsretten over deres værk, og så er royalties, og man skal betale selv, så bla bla bla. Sådan er det ikke med det her. Som vi kan se, det blev fundet frem, jeg har en idé, vi har ikke patent. Og patent er et andet ord for at søge ejendomsret for den her tanke, sådan og sådan. Der er oprettet en funktion i organet Danmark, og den funktion har en opgave, og man har pligt til at udføre den opgave, når man træder ind på arena. Ellers kan man frit holde sig et andet sted. Den organismestruktur blev så kompenseret for, ved at der blev oprettet en anden organismestruktur, det er også her, ikke? Og specielt via det, vi kalder som firkløver, som jo er mange flere mennesker, men også foran det tredje testamente, som er mange mennesker og rundt omkring. Inden fra instituttets nuværende, den organismestruktur har så valgt via ejendomsretten jo at gå til angreb med det, man bliver byretten. For byretten er jo i øjeblikket et redskab fra ejendomsrettens domæne, for byretten bygger jo på at beskytte ejendomsretten. Og den måde, jeg har læst og fulgt med i sagen, så er det jo klokkeklart,
at der er en selvopfattelse af at have ejendomsret over det her produkt, og derfor har jeg også fuldmagt til at gøre de ændringer og sådan og sådan og sådan. Men den mentalitet, den gør jo så, at den skabeevne, vi beskæftiger os med, der ryger der. Og det er den, i vores sag, der står der også, at hovedbetingelsen er kvalitet. Og kvaliteten, det er kvaliteten af bevidsthedsstrukturen, altså den her meget høje halløjser, som vi egentlig ikke rigtig kan se, men vi må også lidt stole på, at den er der. Og lige nu, det der kommer ud af fysiske manifestationsredskaber fra den anden organismestruktur, er så ringe kvalitet, at det næsten er ødelæggende for os. Og mange af jer kan måske endda begynde at kunne mærke, det der, og kan ikke forstå det, det er jo det tredje testamente. Jo, men et andet eksempel, hvis man laver en stor, fin gryde, grøntsagsgryde med biodynamiske grøntsager, og det er bare så lækkert, og så tager du bare en halv teskefuld arsenik, så bliver det hele giftigt. Mm. Og så kan du selvfølgelig, når du så for at blive dømt for mandre og for livsvar i fængsel, så kan du prøve at sige, jamen det var jo ikke særlig meget. Og så se, hvordan det går. Og sådan er det jo decideret med den der selvforgudelse af ejendomsretten. Du er ikke rigtig værdig til at være med her, lille ven. Men hvis du lige punger ud nu, så kan det godt være, at du kan købe dig ind i mit hjerte. Og det er jo ikke den form for samværsform, vi skal have her. Det er stillet fri. Så det er ret meget, meget vigtigt med den her skabe. Det er blevet præsenteret på sammen, altså med andre ord. Jeg vil bare lige prøve lidt det der med farver. Og sådan er de også, når I kommer ud i samfundet og møder nogle mennesker. Det samme er lidt med, når vi ser på det her. Hvis vi betragter det som farver, eller vi betragter det hele som et levende væsen, og at forældrene har navngivet deres barn på den fysiske manifestation. Jeg kender Naja med J, jeg kender Naja med I, jeg kender Naja med Y, jeg kender også Naja med IJ, set mange. Og så kan man jo prøve at gå hen til Naja med I, og forældre siger, jeg skulle nødt til at lave det om til J. Jamen, hun hedder jo Naja med I. Det er jo noget, altså, det har overhovedet ingenting med den her favoritsystem af retskrivning at gøre. Går vi længere ned i det med farverne, så har vokaler og konsonanter jo en forskellig bevidsthedsstruktur og decideret forskellige farver. Så skal vi bare lige se det her som tre forskellige farver, og det nærmeste flag, jeg kan komme i tanken om, er Tyskland. Hvis man så ændrer en af farverne, så er det ikke det tyske flag længere. Og det vil sige, at hvis man ser ud og beskæftiger sig og kigger sig i sit samfund, så vil man jo opfatte noget andet. Det er den ene ting. Den anden ting er grundlæggende det der med at se sig selv som værende i stand til at irettesætte den kosmisk bevidste skabeevne. Mm. Og der er kun ét sted, man kan gøre det, og det hedder manden her i dyreriget nu. Og det er hernede omkring kulminationen. Men det er så også her, vi er. Fair nok. Men det er i hvert fald min egen oplevelse, efter at nu har jeg det, at det er... Det er meget, meget glædesbefordrende at have det her samarbejde. Og noget af det, nu kan I se det, noget af det i praksis lige nu, når man står i de glædesbefordrende tanker, så er det altså svært at holde op med at snakke. Heller ikke det. Hvorimod, jeg har jo også prøvet andre steder, som også har velformuleret taleorganer, men bare stille helt banale spørgsmål om, hvordan for eksempel en arbejdsplads er sat sammen, og så bare... Ja, og så begynder man som sporhund, der er noget her, der ikke kan ikke stemme overens. Den person har det da ikke særlig godt, skal vi ikke prøve at redegøre for det? Og jeg kom jo som tillidsrepræsentant fra Aarhus, og sådan lidt at stille nogle spørgsmål, indtil jeg fandt ud af, at som det også præsenteret, at møde en mentalitet, der egentlig ikke rigtig er interesseret i at hverken i at studere sig selv, men heller ikke i at følge opskriften. Og det er en helt, helt anden agenda, der ligger bag. Og så er det en svanske, det er selvfølgelig at acceptere, at der heller ikke er noget tilfældigt i det. Men vi får jo lige nu, vi har en organismestruktur i vores land, som betegner sig Martinus Institut. Det er ikke rigtigt Martinus Institut, fordi det er en falsk udgave. Mm. Og det er også, som beskrevet tidligere, lagt frem i rådsreferaterne, at det her arbejde er overgivet til jordmentaliteten, hvor der er noget, der hedder rådet, som er stedfortræder, men kun når de følger strukturen. Når man afviger fra strukturen, så ophøres den stedfortrædende rolle med at fungere og eksistere. Ja. Og det samme har jeg set, for jeg har lidt prøvet begge liv, og det er jeg også i mit liv, at den,
den organismestruktur inden for instituttet, den er ubrugelig. Ikke bare med det, men den er simpelthen også giftig. Og jeg vil næsten også gå så langt, som at sige, at det er simpelthen forbudt. Det er simpelthen forbudt i vores land at tage en så langvarig samarbejds- og opgaveløsning, og så vride den om til noget helt andet. Jeg hørte engang et billede af at være på en fodboldbane, og bla bla bla, yeah, og så pludselig så kommer der nogen og bygger ishockeybaner. Og så står man, det er pisse koldt, det er kynisk, du kan ikke flytte dig, og alt muligt, og det er en helt, helt anden arena. Men vekselvirkningen med det er giftigt, den er falsk, og falske mentaliteter er ødelæggende. Så hvis vi ikke skæftige os mere med, det der pointen, det er her. Her er det, og min opfattelse, og det jeg er blevet sat til at beskrive, det er, at det materiale, der er her, det er tilstrækkeligt. Altså det er anvendeligt. Det kan verdenskendløsning arbejde igennem. Det er ikke den endelige version, som vi fik præsenteret, men det er okay lige nu. Ikke? Og selvfølgelig alt det, som alle de bøger og alt det materiale, de gamle kosmos, som Martinus, som er kommet ind, mens den kosmiske bevidste selv var driftleder, de er naturligvis stadigvæk superviseret af den kosmiske bevidste. Og det er fordi, det materiale her, det er tankestabilt. Og det er meget vigtigt at i sin skabeevne at være tankestabil. Og nu skal jeg skåne jer for, at der er ingen af os, der er tankestabile. Men de derovre, de er tankestabile. Skulle folkekirken komme og sige, ah, tredje fundament og sådan og sådan, så siger døden, ja, hvad er? Du kan bare fise af. Nej, det er nok meget svært. Sådan der. Og derfor er det meget vigtigt, at vi også lidt tænker på, at de der fysiske redskaber, både som en eller anden form for frø, der har en enorm aura, eller stråleglorie, men som vi kan bruge som fysisk redskab, og bare give den lidt ud. Og lige nu er vi i en forhøjet tilstand, hvor vi får hjælp til at gøre det på måske over normalt niveau. Og så skruer vi lidt ned igen. For eksempel en eller anden har vundet i lotto, de har store gaver, og så næste år, så er det helt grønlag. Altså lige nu så kan det lade sig gøre, og så må vi ligesom rette det til hen. Men når I kommer ud i samfundet, og I møder folk, der er lidt forvirret, og som måske kun har informationer, det er ingen sted fra, og specielt hvis de er falske, så kan vi i vores samfund vende tilbage til det med civilstyrelsen og erhvervsstyrelsen. Det er allerede afgjort. Og der er en stor videnskab i, hvad det er for nogle mentaliteter og tankearter, ligesom præsenteret. Og det andet er naturligvis også med byretten. Byretten er et redskab, der beskytter ejendomsretten. Så det er jo for så vidt et inkompetent redskab i den her omstændighed. Man kan jo ikke bruge det til noget. Fordi byretten har ikke den fjerneste anden, hvad strukturen eller sagen er. Men der er nu en lille detalje, jeg lige har lyst til at lige hurtigt at vende. Som jeg lader mærke til, jeg har læst, jeg har fulgt med, jeg har også læst om. Byretten og dem, der sidder der, de er jo forpligtet til at følge de aftaler og lovgivning, vi har om ejendomsret. For det er jo det, de har fået at vide. Meget bekendt har instituttet ikke redegjort for, vi skal lige skille det her, fordi sådan og sådan, fordi altså, Storebæltsbroen er jo heller ikke trafikministerens ejendom og sådan ting. Der er en forvaltningspligt, der er en opgave, der skal løses. Men hvad jeg kan forstå i den byretsdom, som jo så ikke er fuldbyrdet, fordi den er ikke anerkendt, men er appelleret. Men der stod noget om, at det penge, der røg tilbage til instituttet, om sagsomkostninger, det hedder, at det var små 200.000 eller noget. Det var ikke meget mere. Og så skal man lige prøve at forestille sig, hvilken kommunikation de er. Fordi meget bekendt er der blevet anvendt over 5 millioner eller sådan noget på det her. Og så får du under 5% tilbage. Altså hvilken kommunikation ligger der i det for samfundet? Altså for mig er det, ja, jeg skal jo føle sådan, men det der, det sidder jeg med ikke at se på. Fordi hvis der er nogen i fremtiden, der læser præcedens til den her afgørelse, så vil de jo tænke, jeg skal ikke bruge flere millioner på det her. Og der er et eller andet i det der, fordi hvis det var sådan som et beskyttelsessystem af borgeren, så skulle man naturligvis være en domsafsigelse, hvor de får fuld dækning for deres tab. Ligesom når vi ringer til brandvæsenet, vi har opnået en brand, og ringer, hey, kom og hjælp, og så kommer brandvæsenet og hjælper. Der kommer brandvæsenet jo ikke med en regning og siger, at vores retssystem er selvfølgelig sat op for, at en borger, der bliver angrebet eller oplever et overgreb, kan opnå samfundets beskyttelse. Men det, jeg synes ikke, det her det kommunikerer så meget, at der er fuld beskyttelse, fordi egentlig så er det en kæmpe lussing, sådan rent økonomisk. Men byretten kan bare ikke sige det, fordi den er underlagt sådan. Jeg har ikke krydsforhørt nogen, men det var bare lige sådan, jeg læste det. Det var en af de ting, jeg undrer mig over. For egentlig, så skulle der jo være fuld dækning, hvis man ligesom skulle kunne retfærdige
gøre, eller hvad man nu skal sige. Om ikke andet, min lille inspiration var lige, at vi skal huske, at sagen altså ligger heroppe. Altså den immaterielle driftsledelse er for så vidt det væsentligste. Vi er fysiske.